lige tid til en statusrapport. Lægterne på carporten er taget ned. Og nu er jeg ved at se, hvordan taget i øvrigt ser ud. Nedenunder listerne og pappet og alt det der. Så herhenne, der trak lægterne af, der røg afstandslisten og pappet. Og det øverste af undertaget og krydsfineren røg med op, så man virkelig kunne se det. Så vi vil prøve at se her. Det ser sådan her ud. Det er simpelthen vådt ned igennem. Og det er formentlig den lap, som ligger der. Fra her til, som er sprød. Fordi den er et andet materiale end en slags. Og man kan se, at det krydsfiner, der ligger under hernede, er helt vådt. Og spæret er helt pladervådt. Fuldstændig. Og det er på trods af, at der har været tørvejr i ganske lang tid nu. Det er simpelthen gennemvådt. Det følger bare med op her.